linjen. Du får sgu ikke noget actual live footage af mig, der bare står og smadrer. Eller det, jeg kan jo godt gøre det med taske på. Det er noget, vi bare hitter ud af undervejs, jo. Vi ser på, hvordan det kommer til at høre. Ej, hvor det underligt at gå her i forhold til jord. Der er ikke så mange mennesker, eller? Nej. Det er jo sikkert, du lige det. Fuck, så er der bare endnu mere lysshow nu i dag. Jesus Christ. Jeg kan ikke finde ud af, om jeg har lyst til at have solbriller på lige nu. Yes. Og man kan også bare se first curl igen, Ja, der har vi været. Jeg får altså sige, at de kan ikke finde ud af det alligevel. Nej, det var fordi de havde, den der fucking maskine, der skulle stå og køre. Og det var kun der 5-6 stykker op ad gangen, og så er der bare sådan, du ved, 8 kasser åbent, og alle sammen skal have 6 øl hver, ikke? Så går det stærkt. Ja. Spot the price. Folk står bare og venter. Eller den er åben. Hvem skal overvære, kan du se? Hvad? Hvem skal overvære? Overvære? Hvad er det? Ja, vi skal se det. Nå ja. Check-in, smadre. Det er gratis. Og hvad? Check-in? Den bliver sgu ikke lukket, my guy. Kom så! Ja! Yeah! Rulle den! Yeah! Fantastisk! Nå, bare rulle den tilbage igen. Nej, velkommen rulle tilbage igen. Shit. Din skyd ned i jorden. Ja? Din skyd direkte ned i jorden. Ja. Ah, bedre. Ej, du slår ned i en fjeder. Jeg tror sgu ikke lige, du rykker sig.
sige, jeg tror altså ikke, at han kan ødelægge stillet. Det er det bygget sikkert på et stykke. Der er nok lige lidt mange mennesker på min smag, der kigger. Ja. Der er nok lige lidt mange mennesker, der kigger på min smag. Så kæreste, kæreste. I får lige lov til at tage noget fed video der. Vi skal så småt til at lukke arenaen ned, da vi skal til at gøre klar til årets første kamp. Det er hjemme i destruktion. Det bliver super fedt. Okay, sygt nok. Vi har fornøjelsen af at byde velkommen til Car Washers. Og Bulgarian Death Machine. Det lyder som om det bliver godt. Sidepladser. Ventede længe nok på ræve og julemænd og ja, som var folks bedre, jeg ved ikke hvad. Dårlige juleønsker, det er sådan ord. Vil I hjælpe os med at tælle ned fra 10? 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, GO! Velkommen til MNT, første kamp!
høre, hvad du har.